Velkommen til ILS, et dansk ejet firma med et team af målrettede medarbejdere. ILS er blandt Danmarks førende leverandører af kvalitetsteknologi til laboratorier. Som kunde i ILS får du en grundig oplæring i brug af teknologien. En avanceret og gennemprøvet teknologi sikrer, at du kan arbejde hurtigt og effektivt i en ofte hektisk hverdag. Med en serviceaftale hos ILS er du sikret driftssikkerhed, effektiv og hurtig assistance med kalibrering og vedligeholdelse af maskiner. ILS er ikke bare leverandør af højteknologi, men også kompetente medarbejdere, der udgør dit samarbejdsteam i hverdagen. ILS forhandler markedets bedste og mest driftsikre teknologi. Personligt engageret og erfarne medarbejdere i ILS er din sikkerhed for, at du kan yde dit bedste hver dag. ILS har alt nødvendigt tilbehør på lager til hurtig levering. Det skaber tryghed for dig. ILS. Vi trækker i samme retning for dig.